Denne killing er sød. Denne killing er sød. Sukker er sødt. Sukker er sødt. Denne pære er sød. Denne pære er sød. Dette er 3 pærer. Dette er 3 pærer. Dette er 3 brødre. Dette er 3 brødre. Søsteren kysser sin bror. Søsteren kysser sin bror. Vores søster har fødselsdag i dag. Vores søster har fødselsdag i dag. Dette er en fødselsdagskage. Dette er en fødselsdagskage. Kagen er i ovnen. Kagen er i ovnen. Dette er et komfur med en ovn. Dette er et komfur med en ovn.